Oder ihre Profi, ich hätte mit Lüsch. Und die hätte ich gegen die Barbie. Der. Oh, der Gönner ist so schnarr, der Blüte mag. Trotzdem ich gesehen. Wenn. Well. Ei. Kühlschrank ist das nächste Video. Und das war das nächste Video. Wo er ja ist mit dem, die hier Ding ist da. Ob, ey, ing. Und nur die Süß, wir sollen. Ej, hvor sjovt. Okay, jeg vil lige prøve at se, om jeg kan det igen. Prøv at se. Altså, og giv det mig igen. Jamen, det begynder godt nok lige at blive lidt mørkt. Jeg går i seng nu. Ja, så ses vi næste dag. Hej, hej. Næste dag. For du ved, den her, den skal lige være som solen. For det gør jeg så helt seriøst. Virkelig godt lide. Sådan der. Sådan der. Jeg ved, hvorfor jeg ikke har taget mit lys. Og de her, de skal egentlig bare blive der. Åh, det begynder altså snart at blive lidt mørkt. Trods noget, de skal se. Vent. Hvad? Ej. Kan I huske i sidste video? Eller så det sidste video?